Det at få succes som iværksætter er desværre ikke helt nemt for mange af os. For mange iværksættere ser det sådan her ud. Har meget tvivl om det, du gør. Har en overskuelig to-do-liste. Har mange overspringshandlinger. Mangler fremdrift og dermed også din indtjening. Og måske kommer du aldrig rigtig i gang. Det du ville undgå, det skete faktisk alligevel. Fordi mange iværksættere ender med at skabe et mentalt fængsel eller et nyt hamsterhjul, i stedet for den frihed og selvbestemmelse, som tit er årsagen til, at vi overhovedet bliver selvstændige. Det du formentlig vil have i stedet for. God energi, så du også får lavet dine salgsaktiviteter. Du ved, hvad du er virkelig god til. Du ved, hvad du helst skal undgå. Du elsker det setup, du har skabt, og så har du fået en klar retning. Det kan talenttesten TT38 hjælpe dig med. Fordi talent betyder effektivitet og god energi. Hvis du kigger op i det grønne felt, så er det vores toptalenter, og en teams arbejde er altså kun en halv times energi. Arbejdet er sjov, og vi laver få fejl. Hvis du kigger ned i det røde felt, så er det vores non-talenter eller vores bundtalenter, og en times arbejde hernede, det svarer altså til hele 6-9 timers energi. Du bliver drænet, du laver mange fejl. Derfor så skal din virksomhed helst struktureret sådan, at du laver allermest op i det grønne felt. Jeg kommer tilbage til den her slide lige om lidt, for allerførst vil jeg godt lige have nogle korte fakta omkring TT38. TT38 er nemlig dansk udviklet og bruges globalt, og jeg er glad for, at den ikke er for eksempel amerikansk og fordansket. Den er evidensbaseret med høj validitet, og dine talenter ændrer sig altså kun 4-8% efter 30-årsalderen. Det betyder, at hvis ikke du har haft en livstruende sygdom eller en hård stressmelding, så kan vi stole på den, og du kan bruge den i mange år. Den er oprindeligt skabt til alt omkring optimal ansættelse og udvikling af mennesker og organisationer, men den kan sagtens bruges strategisk i din virksomhed. Jeg gør det i min egen, og jeg hjælper mange andre solo-selvstændige og SMV'er med at gøre det samme. Tilbage til talentgrafen. I Danmark har vi gennemsnit 10,5 talent, og globalt har vi 9,5. Ingen har altså alle talenterne, men som solo-selvstændig, så skulle du højst sandsynligt bruge dem alle sammen. Denne her side bruger jeg cirka 1 time ud af de 2, vi har sammen, når du får feedback på din talenttest. Vi gennemgår hver toptalent enkeltvis og kombinationen af dem, så du forstår din profil. Du finder ud af, hvad du er særligt dygtig til, hvordan du kan få det meget mere frem i din virksomhed, hvordan du kan tænke dine ydelser ind, så du bruger dine toptalenter mest muligt, og mange ser altså også nuancer af deres målgruppe ud fra talenterne. Du vil også forstå, hvordan dine toptalenter kan spænde ben for dig, når de bruges i en forkert kontekst. For eksempel talentet startende, som i det her tilfælde er i det sorte felt som et middeltalent. Det talent, det går bare i gang med en opgave og tænker, at jeg lægger asfalten, som bilen den kører frem. Det er godt i nogle situationer, men i andre så er det altså også rigtig godt, at man lige får tænkt sig om og lige sovet på det, før man går i gang, eller man får i gang sat for mange ting, for det er også noget af det startende rigtig godt kan lide. Den har ikke så meget fokus på at afslutte det. Så det lærer du altså, hvor kan du spænde ben for dig selv, og hvad skal du undgå. Du lærer også, hvad du gør, når du får opgaver, som er nede i dine bundtalenter, så du kommer hurtigst muligt i mål. Så vil jeg gerne vise dig en af de andre grafer, som er indre drive-styrker, og det er altså det, som vi ikke kan lade være med. Det her det er faktisk noget, vi tit er meget ubevidste om, og jeg var i hvert fald også, da jeg hørte min egen, der sagde jeg, jamen selvfølgelig, og jeg kunne se den røde tråd i, hvornår jeg trives i min tidlige ansættelse, og hvornår jeg ikke gjorde. Den hører faktisk også tit med, når mennesker de siger op og siger noget i retning af, at jeg havde gode kolleger, og opgaven var også ok, men det var bare ikke helt mig. Så har man altså ikke formået at få den stilling her til at virke som noget, der aktiverer de indre drive-styrker. Så denne her skal altså meget gerne ses i din virksomhed, eller du kan dreje mentalt opgaven og din mission til at passe ind. Ellers kommer du på overarbejde, og jeg vil blive overrasket, hvis du har virksomheden i ret mange år på den måde. Til gengæld, så kan graferne se ud på mange forskellige måder. Her har vi 2 forskellige business-mentorer. Den ene, den nede i bunden, har klassisk meget langt ud på sin graf. Det betyder, at hun trives rigtig meget med, at der bliver skabt resultater. KPI'er passer også rigtig fint til hende. Til gengæld så er human i 0%, og det betyder, at det med at udvikle mennesker, det er slet ikke noget, der interesserer hende, eller hun har brug for.
Omvendt ser du i grafen for oven, hvor human er ude ved den tynde lodrette streg. Det betyder, at det er meget vigtigt for denne her business mentor at udvikle mennesker. Den mentor har også påvirkende et godt stykke ud. Det betyder, at det at påvirke mennesker, organisationer og planer er meget motiverende. Og på den måde hjælper hun med at skabe resultater hos sine kunder. Så man kan sige, businessmentoren nede i bunden har brug for, at hendes målgruppe også er resultatorienteret og skaber resultater. For ellers så opnår hun jo ikke selv resultaterne. Omvendt vil den oppe i toppen rigtig gerne have, at det er nogle mennesker, der kan se, at de gerne skal flytte sig, og på den måde skabe sine resultater. Og sådan kan man skabe sin målgruppe og aktiviteter ud fra, hvordan Indre Drive styrker også ser ud. Så har jeg 2 grafer mere, jeg rigtig gerne vil vise dig. Og arbejdsfokus er den ene. Den viser nemlig, hvad det er, du naturligt har fokus på, og hvor du skal sikre dig, at du også har fokus. Fordi ellers så spænder du nemlig ben for dig selv her. Og viser også lidt omkring noget kompetencegab i din virksomhed. Denne her person ser jeg ofte hos iværksættere. Vi er meget skabende, vi er meget startende. Denne her har startende helt ude i det grå felt, det vil sige, at den kan faktisk ikke lade være med det. Men til gengæld så er afsluttende altså kun nede på 20%. Så det vil sige, at den er for lav, og de andre de er meget høje. Så der bliver startet en masse, men der bliver ikke afsluttet en masse. Denne her er en af mine tidligere kunder, så jeg skulle hjælpe hende med, hvad gør hun så, for at hun får fremdrift og ikke får overvældet sig selv med en masse idéer og en masse opgaver, og faktisk ikke kommer nogen vej ned i dem. Kritisk er også lav her på 25%, men det er jo ikke sikkert, at det er vigtigt i hendes virksomhed. Men i hvert fald vil råde jeg hende til, at hvis hun skulle indgå juridiske kontrakter, jamen så er det en god idé at få en advokat eller en anden sparring til at se med kritiske øjne på den her kontrakt, fordi der vil hun nok kunne komme til at skrive under på noget, hun ikke måske burde gøre i virkeligheden. Når jeg kigger på den sidste graf her, så er det teamstyrker, og man ved, at alle succesfulde projekter, det kræver, at der bliver besat 8 eller 9 roller, afhængig af hvad for en teoretiker man hælder til. Mange kender teoretikeren Belbin, som har 8 roller, og talentforskning siger altså 9. En person kan have flere roller, som han eller hun er kompetent til, men ingen har alle. Og hvis man er rigtig god, så skal man altså forbi den tynde, lodrette streg. Og det er altså ikke nogen mennesker, der har i sig selv. Men igen, som soloselvstændig, så er du kun en person. Så hvordan kommer du så i mål? Vi finder ud af, hvad der er relevant for dig, og i det her tilfælde den her kunde. Og hun skulle faktisk ansætte en person, fordi hun havde for mange opgaver, og ender med at have den her kandidat. Og man kan sige, at når hun har for mange opgaver og skal lave det samme, som hun gør, så er det jo faktisk en rigtig god kandidat, fordi at det er de samme teamstyrker, som hun skal trække på de opgaver, hun har. Optimalt, så havde den her kandidat altså også koordinatorhøj. Fordi man ved, i alle succesfulde projekter, i alle projekter, så fejler de, hvis ikke at der er koordinerende høj på, så fejler 50% af projekterne. Denne her kandidat kunne altså også blive ansat, selvom den skulle lave andre opgaver, fordi vi har tendens til at ansætte dem, som vi kender. Det stoler vi på, vi ved lidt om, hvad det er. Så derfor er det en rigtig god idé at få noget sort på hvidt, inden du eventuelt skal ansætte nogen. Det betyder også, overvejer du at få et advisory board eller en bestyrelse, så vil jeg også kunne hjælpe dig med her og sige, har de roller, som du har brug for i din virksomhed, hvad er det, der mangler? I det her tilfælde, så havde min kunde meget stor udfaktureringsgrad, så hun kunne med succes få en bogholder til at lave nogle af de opgaver, der ligger under administrator, som hun har på 20%, fordi det var noget af det, der drænede hende rigtig meget. Så det var bare en god investering, så hun havde mere tid til at udfakturere sin egen tid. Hvis du får lavet en talenttest, så er der 21, måske 22 sider i alt i din rapport. 12 sider af dem er grafer. Du har set selve talentgrafen og 3 andre af dem, men der er altså også flere grafer, som vi gennemgår alt efter, hvad der er relevant for dig. Du kan altså bruge TT38 til at styrke din virksomhed, din indtjening og din arbejdsglæde. Du kan lave strategier i din virksomhed, der passer til dig og dine talenter, fordi du kender dit eget maskinrum og ved, hvad der passer til dig.
Du forstår, hvornår du spænder ben for dig selv, og hvordan du skal løse det, og så får du strategier til at arbejde effektivt, også med de opgaver, som du ikke har talenter og lyst til. Så det hele går ud på, at du har den nødvendige energi og lyst til at lykkes på den gode måde med at være selvstændig. Jeg hedder Charlotte Ramsgaard Jonsen og har virksomheden Charlotte Ramsgaard. Jeg er selvfølgelig certificeret i testen og har også en master i den. Derudover så er jeg mentaltræner og ved en masse om, hvordan hjernen og vores nervesystem virker, og så har jeg arbejdet professionelt med salg i over 20 år. Jeg hjælper ledere og deres teams med at arbejde effektivt og trives. Men jeg har også solcellesensoren som dig, som jeg hjælper med at skabe en virksomhed, som du kan leve af og brænder for, og som passer til dig og den du er. Nysgerrig på, om jeg kan hjælpe dig, eller bare nysgerrig har spørgsmål, så er du meget velkommen til at sende mig en mail eller give mig et kald. Du kan også læse mere inde på hjemmesiden charlotteramsgaard.dk, som du måske allerede er inde på nu. Og du er meget velkommen til at linke til mig på LinkedIn. Tak fordi du lyttede med, og måske så mødes vi.